Det er Mike, der sidder og spiller Minecraft, og jeg starter bare med at finde det, jeg skal bruge. Og her ved siden af, der sidder Mikkel GE123. Ja, og ham kan I godt gå ind på YouTube og subscribe hans kanal. Det vil være meget dejligt, hvis I gør det. Og I må selvfølgelig også godt subscribe Mike Sørensen. Ja. Og en anden, hvis I gerne vil se Minecraft, og godt kan lide at se Minecraft, så skal I søge på Kasper W007. Ja. Han laver nogle mega. Han er i hvert fald god til Minecraft. Ja. Han laver også nogle fede videoer. Ja. Og jeg får også en intro. Han har også en mega fed intro. Og det er også ham, der laver min intro. Ja. Og det skal lige siges, at vi ikke går over Skype. Vi sidder siden af hinanden og snakker. Så Mike han er hjemme ved mig. Hehe. Det skal det blive sådan et meget langt hus. Det bliver sådan en pensionsbolig. Ja. En boligblok. Yes. Ja. Og det her ikke fint nok. Jo. Det er dig, der bestemmer. Jeg sidder bare ved siden af og ser efter. Og nu er det koldt skål. Ja. Som jeg næsten havde brækket op i lige før. Jeg er glad for, at der ikke var kage på, fordi så kunne jeg nok have set mig være død af grin. Ja. Det så virkelig dumt ud. Ja. Ja. Jeg er så i gang med at bygge et hus. Ja. Og det Som bliver, vi kalder vores lille pensionist. Ja. Og det bliver med 3 blokke, altså opad i højde. Mm-hmm. 3 blokke højde. 3 og 3. Og hvis I har nogle spørgsmål, så kan I skrive. Det er lige hernede i kommentarerne nedenunder os. Ja, skriv. Og hvis der er nogle spil, I synes, jeg skal lave videoer med, så skriv. Skriv endelig. Hvad med en dør? Ja. Ja. Det kommer senere. Det kommer, når jeg er færdig, så kan jeg smadre det igen. Nå, ja. Og på min lillebrors computer, der har jeg lavet sådan en kæmpe stor statue, hvor der står fuck 1D. Altså fuck One Direction. Ja, og hvis I synes om One Direction, som jeg gør, så må I, men I skal ikke bare skælde ham ud på grund af det. Men jeg tror godt, at jeg kan lægge et billede på YouTube af det. Ja, også mit hus. Virkelig blærerøvsagtigt. Det er diamond og alt muligt. Og guldblokke og jeg kan ikke huske, hvad det er her. Og så med glowstone, der har vi skrevet JV både i taget og på gulvet. Ja, han kan godt lide Justin Bieber. Ja. Men det kan jeg så ikke. Nej, det er der faktisk ingen drenge fra vores klasse, der kan næsten. Der er jo næsten ingen, der kan mere. Ja. Ikke engang en, jeg aldrig troede, der skulle sige, at hun havde Justin Bieber, eller ikke kunne lide Justin Bieber. Ja. 2. Hehehe. Jeg er næsten færdig. Ja. Det er næsten ikke færdig allerede nu. Ej, der skal også selv op på. Det er bare noget sjovt. Noget for sjovt, vi siger. Ja, og hvad synes du, jeg skal bygge bagefter? Hvis jeg kan nå at blive hurtigt færdig med huset. Jeg synes, du skal bygge et... ja, lad mig se et
træhus. Et lille legetøjstræhus. Det var egentlig også ideen med det her, men det andet, det var pænere, så det var Okay. så må jeg så sætte loft på. Og så tror jeg, det er ved at være færdigt. Nej, Nå, det er bare mig, han kan ikke klokke i jo, på hovedet. mobil kan jeg godt. Ja, det er også det eneste sted. Ja, ja. Det kan jo godt være, der kommer nogle videoer. Det er ikke sammen med Mikkel, det er sammen med en, der hedder Markus. Ja, eller Kasper. Ja, eller Kasper. Så er vi 007. Det kan være med mange forskellige. Ja, Og Mikkel, han har købt Minecraft. det har han ikke. Så han spiller i sådan player mode. Ja. Så det bliver ikke sådan noget med, hvor man kan se skin. Men I kan lige få lov til at se mit skin. Det er bagsiden, ja. Og så her foran. Men jeg skifter skin, fordi det her skin, det er for mig. Så tilbage igen. Ja, så skal jeg tage ned, og ligger der en landsby. Nej. Så skal du ikke lidt tæt på? Nå, så laver jeg bare der. Nå, der. Det er rigtigt. Ja, Den havde jeg nær glemt. men så var det godt, at jeg lige kunne huske det. Jeg vidste bare, der var noget, jeg havde glemt, så var det der. Din dør. Ja, Gangster. ja. Skills. Hvis I ved, hvad en gangstervending er, så må jeg også godt sige det. Vi ved godt, hvad en gangstervending er. Men vi vil gerne høre, hvad I siger. Om hvad I tror, det er. Nå jo, der skulle jeg faktisk finde ham. Ja. Ja. Ja, det er fint nok. Så nu skal jeg sortere det. Men altså, I skriver bare, hvis der er nogle spil, som I synes, jeg skal spille. Ja. Og det kan godt være, at jeg siger nej. Men der er rimelig stor chance for, at jeg bare siger okay og prøver det. Ja. For eksempel, nu har en, der, hvis I kender ham der hedder Gex, han har lige lavet en Far Cry, og det har Mike. Så ja. Så måske får jeg også set det. Jeg har også FIFA 13. Ja, men det er bare til PlayStation. Så han skal lige bruge nogle par penge på at filme det. Ja, men det er også til PlayStation, jeg har Far Cry. Ja, det er PC, at vi gør det på nu. Ja, vi spiller det jo ikke på Xbox og sådan noget. Nej. Så er det stadigvæk det gamle E, og så højre og venstre klik på musen. Ja. Og I må også meget gerne subscribe på Gex. Det må jeg. Han er nice. Ja. Og Green Studios, det må jeg også godt. Det er også mange. Ja, det er en, der hedder Benny One. Nå, Benny One, han er nice. Ja. Benny One. Yes. Vi har fået en op i skolen. Han er vikar. Som hedder Benny, og ham kalder vi for Benny One. Ja. For vi tror, der kommer flere, der hedder Benny. Så han skal være den første. Ja. Så er der ingen, der kan tage navnet fra ham. Yeah. Nej, nu skal det være den forkerte.
sagde det igen. Og så bagefter træhuset, så kan du måske også lave en flagstang med Dannebrog. Ja. For vi er trods alt et par danskere. Jamen, det kunne de jo ikke høre. Altså, det tror jeg ikke, de kunne høre. Jeg tror helt seriøst, at de troede, det var svensker eller sådan noget. Ja. Det er helt udelukket, at vi var danskere, og vi snakkede dansk. Mm. 100%. Oh, Man kan virkelig få det dårligt at spille Minecraft. hvordan det? Fordi det hele det er så firkantet. Ja. Det hele bliver så firkantet på et tidspunkt. Det er bare det er kraftedeme en plat joke. Ja, det var lidt for jeg ikke engang forstod den selv. Jeg forstod den ikke. Nej. Du er heller ikke så klog. Nej, Nej, det er jeg ikke. alt for klog. Det er jeg ikke. Nej. Men jeg er da ikke den eneste Nej. i hele verden, der ikke er særlig klog. Nej. Og I må også godt lave ask me til mig. Jeg kan nok godt, hvis jeg får nok spørgsmål, så kan jeg godt lave en ask me. Nej, jo, en live. En. Ja, det kan jeg godt. Kommer jeg nok til måske en gang. Ja, nu skal jeg lige i gang med det her først. Ja. Sit nye projekt Men I kan bare spørge til. alt. Ja. Så, ja. Og jeg sidder nogle gange og visker ham i øret, så hvis I hører sådan en lille stemme, så er det fordi han ikke ved så meget. Ja, ja. Han er jo trods alt nybegynder. I Minecraft, kan man godt sige. Og og Benjamin. Ja, det var så ikke det vi må ikke wannabe. Nu stopper jeg med at wannabe andre. Fordi jeg har det meget med at sige de samme ting. Fordi det lyder sjovt og mærkeligt. Og I kan jo bare... Jeg kan jo godt lægge nogle videoer ind med fodbold og sådan. Ja, han kan godt lide fodbold. Masser af fodbold. Lige i fjeset på dig. Er der nogen af jer, der skal se Champions League final, så kan I skrive i kommentarer. Det skal jeg. Det kom som en overraskelse. Ja. Og jeg skal bare sidde på min flade røv og lave ingenting. Skal du se Champions League final, eller skal du se Mikkel Kiesler? Jeg skal sidde på min flade røv og se ingenting. Så må du hygge dig med det. Ja. Og det er Bayern München mod Dortmund. Det fik jeg ikke lige sagt. Men hvis der var nogen, der ikke lige vidste det, eller ikke følger med i fodbold, så gør det. Det er en rimelig sej sport. Vi kan jo bare begynde til den. Ja. Og vi siger ikke nogen steder, hvor vi bor. Og det er så privat, så. Og vi vil ikke have, at nogen kommer rendende og fuldstændig bare overfylder vores postkasse. Men vi kan sige så meget, at vi bor i en lille by. Så må jeg selv finde ud af, hvor det er henne. Ja, så må jeg tage rundt i alle små byer Ja. i hele Danmark. Og så bare prøve at finde os. Ja. Mm. Men de kunne nok bare. Nej. Det kunne de godt.
Ja. Jeg tænkte, det var mig, der fik den kloge idé. Ja. Hov. Hvad skete der der, Mark? Ja. Men der er en Facebook-side inde på... Der er en side inde på... Jeg skulle lige til at sige, der er en Facebook-side inde på YouTube, der hedder... Ja. Der er en side inde på Facebook, der hedder Underbrændende. Den må I meget gerne gå ind og like. Det er mig og Magnus Jensby. Det er ikke ham, jeg spiller med det nu. Nej. Jeg hedder trods alt Mikkel. Ja. Det er vores side. Det var noget, vi fandt på, fordi jeg havde tabt et væddemål med min mor. Og så skulle jeg spise sammen med ham der Magnus. Og så, ja, jeg havde tabt det der væddemål, så skulle jeg så kælke ned ad en bak, helt uden tøj på. Og det så altså godt ud. Ja, og det fortalte jeg så Magnus. Så sagde han så, når vi har spist, så går vi ned og tager tøjet af, så går vi ud og kælker. Det gjorde vi så. Ja. Og min mor filmede det og lagde det på Facebook. Det ligger så ikke på Underdrengenes, men jeg kan godt dele den. Ja. Det skal nok med. Ellers. Mm. Ja, og så er vi færdige for nu. Tak fordi I så med, og vi ses en anden dag.